Velkommen tilbage, Tiv. Velkommen tilbage, Jan. Hvad er det, der står der? Det er en lagkage. Nej, ikke endnu. Nå. Du skal ikke afsløre noget. Det står sgu da deroppe. Dernede. Nå, er det? Det er et gammelt YouTube, der stod det der. Velkommen til Frøder Fredag. Det her, det er helt specielt, fordi at jeg har aldrig prøvet det her før. Vi starter simpelthen en helt ny sæson, og det har jeg aldrig nogensinde gjort på min kanal før. Tiv, hvad vil du sige, der kommer til at ske i den nye sæson? Det bliver det fedt? Jeg tror, forskellen er, at det er delt op i sæsoner, så vi ved, hvad, altså du ved, vi kan se frem til, hvad vi skal lave, og så ved vi, hvornår vi lige kan holde en break og lige få en kunstnerisk pause, du ved, og så starte igen. Sværhedsgraden, det kommer til at blive stillet lidt op. Det ved jeg, der er mange, der har sådan klaget lidt over. Hvilket så også betyder, at vi får meget mere smadret og dårlig mad. Ja. Yeah. En anden ting, det er, at der kommer til at være flere gæster. Regner jeg i hvert fald ret meget med. Og jeg tror, der er nogen, der godt kunne tænke sig at være med. Håber jeg lidt. Håber du også det? Ja. Grunden til, at der har været sådan en kæmpe pause, det er fordi, vi lavede sådan cirka 38 episoder. Da vi lige pludselig, så skulle vi bare have en pause for det hele. Og nu er vi simpelthen klar igen. Er det ikke rigtigt, Vic? Jo. Så velkommen til Frøder Fredag, sæson 2. Brøderdansen, Vic. Jeg ville i hvert fald lave det løbehjul. Nå, det var bare min egen børn, der sagde, du set med. Øj, hvad så, Tvig? Har du savnet det? Nej. Nå. Det er det eneste gode, vi Kasper nogle gange er med. Ny sæson! Øj. Vi skal fejre det! Woo! Gutterne! Ja. Men i hvert fald, det vi skal bruge til at lave lavkage, det er det her. Vaniljesukker, maizena jævner. Det er sådan noget til at for tyk. Til at jævne det. Til at jævne det. Bananer. Så det, de hang sammen. Ja, jeg gjorde sgu da. Og så pynter vi det med lidt krummel. Det her, det gør jeg rytmen til nummeret. Hvedemel, Maltesers, sød mælk, æggeblommer, piskefløde, 4E. Hindbær. Lugter lidt af slik. Og sukker. Hvad med banan? Det sagde jeg da også. Tiv. Ja. Det var simpelthen det. Ja. Var det godt at vise det igen nogle gange? Som om man lige blev lidt mere frisk i hovedet. Du havde lige fik løsnet lidt op. Jeg ved ikke, jeg har ikke læst opskriften. Hvad mener du med, der er sgu da ikke nogen opskrift, vi finder altid på vores egen opskrift? Ja, okay. Jamen, så skal vi bare mel. Nej, jeg ved det ikke. Jeg aner det ikke. Vi skal simpelthen have 4 æg, og så skal vi piske op i 150 gram sukker. Det er fandme meget sukker. Nej. Er det ikke? Jo, det er ikke smag af rugbrød eller et eller andet sundt lort. Kan vi godt lave en lavkage, der smager salt? Vi faktisk skal bruge sådan en her form op, men jeg ved ikke, om vi faktisk har brugt den i frøderfredag før, men det er i hvert fald sådan en, bruger vi. Og det er sådan en, så hælder man dejen dernede, og så det er sådan en stor kage, og så alt muligt. Mor har sikkert sådan en her i skuffen, det er jo. Jo, det er jo, jo. Fire af de fineste æg, Vic. Det her, det er i hvert fald også en god en. Hvad mener du? Det ved jeg ikke. Åh. Fuck, det er så. Det er ikke så rutineret. Ej! Ja, jeg ved det. Det ved jeg ikke! Jeg ved det. Så. Perfekt. Og så har været 150 gram. Sukker! Lige drenge nok med lidt ekstra sukker. Ja, vold. Så har vi jo den her fra en anden frøderfredag, vi lavede. The Mixer of Mixers. Hvad fanden var det, vi brugte den til? Kan jeg huske. Okay. Det er ret luftigt. Synes du, det er luftigt, det der? Jeg ved det faktisk overhovedet ikke. Jeg aner det ikke. Nej, jeg ved. Nej. Jeg vil fandme sige, det der, det er luftigt. Der har vi en kæmpe X-naps her. Skal vi lige have et shot? Ja, det er det, jeg skulle spørge om. Nu skal vi have sådan en sig her. Og så skal vi hælde hvedemel op. Det er meget hvedemel, Vic. Så skal den op på 150, det er jo, ikke? Jo. Så. Ah, fuck! Shit, hvad jeg stak min tommeltot lige ned i den her. Det er vi skal... Ja. Og så vende det meget forsigtigt. Shit, det her det er nøje. Nej, men er det ikke bare med hænderne? Ja. Hvad havde du ellers tænkt? Nå ja, men selvfølgelig, han skete. Er jeg forsigtig nu? Føler ikke, jeg er sådan sygt. Nej, du er ikke voldforsigtig lige nu. Men jeg er heller ikke sådan voldsom, er jeg? Føler du, at jeg har hørt den før? Jeg tror, man skulle have gjort det her imens, at man... Det var også det, jeg tænkte. Måske skulle man bare være voldsom. Så smører vi bare rundt i god ud i siderne, vi gør det. Ej, jeg føler, der er for lidt. Nej. Hvad er det, fordi det hæver op, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Det ser fucking lækkert ud. Man har lyst til at slikke det. Kan man godt. Ej.
Nej. Ej, jeg føler det er for lidt. Det er kun til en smal bund, det her. Måske fordi den der æggesnaps, den der ikke var luftig nok. Ja, præcis. Det kan være mange ting. Når der står nederst i ovnen, ikke også? Ja, så er det vel hernede, ikke? Er det bare i bunden, eller skal man sætte resten ned på den nederste hak? Lad os sætte resten ned på den nederste hak. Så skal den bare stå derinde i 45 min. Nej, 30. 30 min? 30 min. Og så skal den lige køle af bagefter, og så skal den deles. Ved du også, hvad vi gør? Nej. Så begynder vi at lave cremen. Nå, nu skal vi simpelthen til at lave den der creme. Og det er simpelthen de der creme, der bare smager voldgodt altid. Det jeg tænker jeg godt, Vic, det er, at vi... Der er to blommer og en, så vi skal bruge to af de her. Skal vi have en skål mere, eller hvad? Ja. Og vi burde nok bare bruge den samme, for at være ærlig. Fordi vi kan nok ikke være den anden, så den vasker du lige op. Nej, gør ikke. Altid søgemælk, for det er mest rigtige mælk. Drenge! Ah, vold. 3 deciliter. Op med. Op med. Hvor meget vanilje tror du, vi skal have? Fordi egentlig så burde vi bruge rigtig vanilje. Det dufter så godt. Og så lignede det bare vold meget sand. Okay, lad os starte med sukkeren. Vi skal bare lige have... Var det ikke 10? Jo, en teske. Og lød dyrkeren. Og så ved jeg ikke, altså hvor meget tror du, at sådan en her svarer til en stang? 3. 4. Okay. Det her det er alt for meget, men det er sygt, drenge. Kom så. Ja, kom her. Det skal fandme smage af noget. Hold, okay, det er fint nok. Skal vi have det her op og koge, og så kan vi gå i gang med det der æggebige noget, du vil lukke. Åh, lad mig lige lugte. Åh, hvor duft. Er der bananfluer? Fuck, der er bananfluer. Vi skal bare have 4 æggeblommer, og så skal vi have 70 gram sukker op i, og så skal vi piske igen. Jeg har lige pisket det her sukker og æggeblommer op, og så skal vi tilsætte det her maizena, som er jævner, så vi kan gøre det lidt tykkere. Så skal vi bruge 2 spisefiskefulde her. 2 af dem. Åh, de koger altså, det der, det vi... 2. Det der, det skal op i det her. Mens der bliver pisket. Mens jeg bliver pisket. For at den ikke bliver forfarvet op i toppen, den der lagkage der, eller lagkagebund, så fyrer vi lige den her over. Au! Prøv at ikke brænde på, lad det koge i 1 minut. Hold helt op. Ja. Hvad fanden? Nå. Okay. Det er meget skummet, hva'? Ja. Det ser fandme mærkeligt ud. Ja, meget. En skumkage. Og det er lige så snart, man begynder at give den gas, så er det altså der, hvor det begynder at danne sig til en tykkelse. Jeg tror mest, man skal røre meget, for det er ikke brænder os på. Enig. Ja, okay. Vi skal lige skifte over til en pisk i stedet for. Det begynder at blive tykt nu i hvert fald. Jeg er spændt på, hvordan den ser ud. Ja, også mig. Tiden gik lige med den creme der. Det lugter lidt brændt i hvert fald. Ja, ikke også? Åh, det er nøj, hvis den her hvis den er brændt på. Den er meget brun ovenpå. Åh! Den ser lækker ud. Ja, okay. Den er ikke hævet så meget, som jeg havde håbet på. Hvordan fanden flækker man den der over i træ? Ja, det er fandme godt spørgsmål. Er det ikke nok bag, du ved ikke? Det ved jeg fandme ikke. Den ser jo helt lille ud, jo. Ej, den sidder fast. Shit. Altså, det føles som en lavkagebund, men jeg ved ikke, hvordan fanden vi nogensinde skulle korte den der over i træ. Det bliver en etlæs lavkage, det her. Som bare en kage. Okay, vi har simpelthen vores kagecreme her. Den er meget buddingagtig sådan. Men lad os lige fyre det i fryseren, Tiv. Tag den op til din mund, og så suge luften ud. Hvad er det, som er det mærkeligt? Condensed. Så lader vi det lige stå og køle lidt. Jeg forstår virkelig ikke, hvordan vi kan komme til at... Imens vi lige ventede på de andre ting kølt ned, så er jeg faktisk lige gået i gang med at lave en mere. Den er faktisk blevet færdig nu. Og jeg kan lige tænde den ordentligt. Den ser altså noget bedre ud og noget højere ud, synes jeg. Ja, den ser altså god ud, Vic. Ja, kæft, mand. Jeg er sgu naturtalent, hva'? Ja, det må man da ikke. Skal jeg lige melde mig til den store bagvist? Nej. Okay. Åh, den er soft! Den er sygt blød. Det er det, jeg tænker, de skal være mere soft. Jeg er spændt. Se, hvor meget der sidder på den her. Ikke en disse. Ikke en disse, du. Oj, andet forsøg, det bliver det sygt. Åh, den er spongy. Den er altså noget tykkere end den der henne. Den ser fandme rigtig ud. Kan man bare skære i lag, eller sådan nedad? Det går galt nu. Altså, det er nu, det går... Ja, jeg tror ikke... Altså. Skal jeg prøve? Arh, det ser altså sygt nok ud, Vild. Nu må vi håbe, den rammer, i stedet for, at jeg har skåret sådan nedad. Åh, sygt nok. Hvad? Sygt nok, den bliver lidt dyb, men det er lige meget. Ja, det er den der... Det var fordi, jeg var for bange for at skære opad, tror jeg. Vi kan det er ikke lige meget. Er det? Det er da sygt kok.
det ser nøje ud. Det hænger slet ikke, prøv at se, det hænger slet ikke sammen det herinde. Mens vi lige har lagt det her, eller gjort det klar, så fyrer vi lige noget fløde her i, vi skal nemlig lave... Flødeskum! Du gør lige lidt, Vic. Nej, jeg bryder mig sgu ikke rigtig om det, men jeg tror, skal vi prøve at putte noget sukker og noget vanilje i? Jeg tænker, at det er en syg god idé, fordi vi kan nemlig prøve at knuse nogle af dem her. Der er ikke noget værre end flødeskum, der bare smager af fløde, synes jeg. Det her, det er cremen, som vi lavede tidligere. Den har været i køb på køl, og den ser faktisk sindssygt god ud lige nu. Og tænk mig, rigtig meget vanilje i vores kage, hva'? Gør bare lidt sådan der. Og lige lidt af ham. Sukker! Bare lige lidt. Oh, det bliver jeg aner sukker. Ikke, hvordan man laver flødeskum. Se om det er en god måde at gøre det på. Oh. Det er fint. Ej, hvor crazy. Hvor er det utidigt, det her. Det er virkelig utidigt. Hey, Siv, vi skal sgu da også lige huske, at vi har skabt pølt og sådan noget. Skal ikke bananer og sådan noget shit indeni? Jamen. Okay. Og måske vi skal have flødeskum ind også. Ja, også. Ja. Tror du ikke? Det her, det ligner bare, man har smurt et stykke franskbrød med lidt for lys peanut butter eller sådan noget. Så er der bananer. Vil du så have flødeskum ovenpå? Ja. Men det ser frod ud, synes jeg. Vi kommer til at skulle skære ret langt ind, skal vi lige tænke over. Jeg tror, vi skal 5 cm ind. 5? Ja. Så er det andet lag. Yep. Prøv at se den måde, jeg holder lige på. Det vi gør nu, ikke også, Jan? Mm. Det er, at nu skal vi... skære den rundt. Ja. Og så fylder vi ovenpå bagefter. Det lige nu gælder. Nu er det alt eller intet. Det her er en froderfredagslok, ja, sådan det. Ja, okay, det er fint. Jamen, det er lille, den kage der. Ja, men den er sød. Men det gør, at den er lille, det bliver, gør også, den bliver pænere, ikke? Hvor meget det bliver skåret af, men det er fint nok. Vi håber på, at den bliver lidt pæn af det, kan man sige. Ja, ja. Altså, det... Jeg synes, det ser hyggeligt ud. Det er bare en grim bund, du ved, vi har lavet, men det er sgu da bedre sådan der, ikke? Jeg synes, det ser fucking frød ud. Altså, det er fandme ikke nogen dårlig idé med Maltesers nede i den der. Ej, ja, Tim. Det er sgu da nødt til at ofre sig for at gøre det her. Det er virkelig en mandelavkage, det er sådan en mand, der virkelig har gjort sit bedste. Du ved, har en søn, og man er skilt fra konen, og så har en fødselsdag, så kommer han ja, så kommer han præcis. Det, det var lige præcis det, jeg tænkte sådan noget der. Det handler om at gøre sit bedste, jo. Det ved han. Ja. Yes, Vic! Det havde jeg tænkt godt, det var man. Burde man bruge fucking vindruer, eller hindbær? Hindbær? Hey, vindruer, Maltesers vindruer? Jamen det tænkte jeg... Ej, nu kan jeg dem selv vindruer. Det er så altså overvejet, ikke? Og det var at lægge vind... eller... Ej, det bliver altså godt, Tiv. Det bliver sådan en lille hyggefølgekage. Tiv. Hvad? Pas nu på den. Vores fine kage. Kæft, den ser altså frod ud. Ja, jeg gør. Den er, jeg synes altså, den men... Ej, det er et forfærdeligt snit, det her. Er det hvad? Fælder den sammen? Ja. Ja, ved du hvad? Det her, det er fandme godkendt. Synes den? Ja, det er sgu fint, det er jo. Det er første gang, man laver en lavkage. Tak. Vi har brugt hele dagen på den her. Ja. Bare fylde ned i ham, mand. Værsgo. Åh, det var creep. Men jeg er dårlig til lavkage, når jeg synes faktisk, den er nice, den her. Ja, helt godt. Jeg synes faktisk, banan, det passer vold godt ind. Mm. Det smager faktisk rigtig godt. Det smager sindssygt godt. Det smager faktisk bedre end nogle af de der fucking fancy. Nogle, man har smagt med sådan noget, alle mulige frugtgelé og sådan noget. Fy foran, det skal bare være sådan her. Mm. Det smager faktisk sygt godt. Faktisk meget overrasket over. Og det smager voldt godt, faktisk. Det smager voldt godt. Jeg har aldrig smagt en bedre lavkage end den her. Jeg tager ikke pis på dig. Men den er ikke så køn. Det er pisse lige meget, så den smager godt. Sværhedsgradativ. Vi blev nødt til at lave bunden 2 gange, og cremen den fik vi ikke helt styr på, men den, altså, vi ved ikke helt 100%. Men det er jo heller ikke helt lykkedes, den er jo fucking grim. Den smager godt, men den er fucking grim. Ja, man kunne godt have lavet. Vi blev nødt til at skære den. Fuck, den er grim. Bare en 5'er, en solid 5'er, eller hvad? Jeg skulle sige 4. Sværhedsgraden, 4,5. Ja. Froderskala, 7. Åh, det er langt, det siden. Vi prøver igen her. Jeg ved nok. 10. Hold da.
Den er sindssygt sprød. Den er virkelig usund. Men jeg ved ikke, altså, det er jo mærkeligt med sådan noget skatershit her, fordi det er en voldgod kage, men jeg bryder mig ikke særlig meget om lavkage. Men jeg giver den 8. Jeg synes, den er voldfrød. Men jeg, er du skuffet over, at jeg kun giver den 8? Nej, det er fint nok. Det her, det var starten af sæson 2. Crazy Rick. Ja. Vi kommer til at lave nogle afsnit, og så lige pludselig holder vi pause. Men eller ikke lige pludselig. Vi skal nok lige sige, okay, nu er der 3 episoder tilbage eller sådan noget. Efter den pause, så laver vi sæson 3. Fordi at det her, det er mega fedt at lave, men det kræver også lige, at man skal lige have lidt pause engang imellem. Mathias skal streame. Jeg skal bare lige have lidt ro, og så vi måske også lige fokusere på nogle andre ting, så min psykolog og kanal ikke lige pludselig bare bliver til en frødefredag kanal. Sådan er det jo også med serier, hvis man ser Game of Thrones. Vi venter bare ikke et helt år. Vi venter bare lige på uger. Mm. Tusind tak for at se med. Skriv ned i kommentarerne, hvilke personer I godt kunne tænke jer at se være med til at lave mad sammen med os. Eller egentlig bare, hvilken ret vi skal lave næste gang. Ellers så finder vi bare på noget selv. Så tusind tak for at se med. Husk at slå på klokken. Følg Mativ på Instagram og Twitch. Og så må I have... Hvad? Helst Twitch. Helst Twitch. I hvert fald så må I have en sindssygt god aften, eller dag, eller morgen. Åh, det er langt siden, Tiv. Ja. Kom med den. Jamen, jeg venter jo på, at du siger det. Nå ja. Okay, fuck. Det faldt bare vold til jorden. Be written, you ripped. Det var voldkvind.